tale om f.eks. sygedagpenge, flexjob eller pension hos kommunen. Du kan trygt vælge Det Faglige Hus. Her er du nemlig på en gang garanteret både fuld dækning og den billigste pris på fagforeningen A-kasse for alle. For mere info om Det Faglige Hus, send en sms til 1231 med beskeden billigst, så kontakter vi dig. Det koster kun trafiktakst. Eller ring til os på 70 20 20 64. Vi klarer nemt indmeldelsen over telefonen. Lige nu får du de første 3 måneder i fagforeningen gratis, og også melder dig ind i A-kassen. Nu er det snart fastelavn. Kom i Toys R Us og se vores kæmpe udvalg af kostymer og tilbehør. Lige nu sparer du 30% på udvalgte populære fastelavnskostymer. 30% også på alt sminke. Tilbuddet gælder ligeledes i webshoppen toysrus.dk. Her finder du også tidspunkter for tøjslagning i de nærmeste Toys R Us. Toys R Us. Større bliver det ikke. Her er 3 små ord. Vejhjælp fra FDM. 6. Ikke specielt, men trygt og praktisk. Det er det. For det betyder, at hvis din bil bryder sammen, eller ikke vil starte, så kommer vi igen. Som regel inden for en time. Se mere på FDM.dk eller sms VEJ til 1919. Så ringer vi og fortæller om både vejhjælp og FDM-medlemskab. Det koster kun trafiktakst. Et FDM-medlemskab koster 640 kroner årligt. Det er ikke normalt, det her. Ja. Kører den 20 minutter? Jeg har så ondt i halsen. Har vi ikke nogen af de der, hvad er det, de hedder? Syks? Ja. Så skal du altså også op nu. Jeg ved ikke, om jeg overlever det her. Syks, når du har rigtig ondt i halsen. Se mere på sykstablet.dk. Syks ugetabletter indeholder benzodamin. Mindre smerte og irritation i mund og hals. Kan anvendes fra 6 år. Læs indlægssedlen eller på sykstablet.dk. Kontakt læge eller apotek, hvis du er i tvivl. Producer Christian fra Gonova. Er du også far? Og kender du det med, at man har brug for lidt fred og rødvin? Og måske også lige en lille bøf. Bøf, så er det denne uge, vi på Gonova giver dig chancen for at vinde et gavekort på 2.000 kroner til Bilka, plus bøf og rødvin, hvis altså vi vurderer, at du virkelig har brug for det. Bøf! Gonova, alle hverdage fra klokken 6. Okay, Landeland. Hvad vi så her? Hvad er det fedt? I får så Landeland. Og vi er dem, der har skrevet hjem over i Børneland. Vi ses Kærneland, god idé, eller starten, eller endnu en fed koncert. Rasmus Sebak, Kim Larsen og mange flere kommer. Børn under 7 år har gratis entré. Spar 300 kroner per billet indtil 6. marts. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen til sommer på Langelandsfestivalen. Yes! Jeg har lige mødt den sødeste fyr på dating.dk. Vi har skrevet lidt frem og tilbage og været på 2 dates nu. Jeg har den der fornemmelse, du ved, sommerfugl i maven. Så hvis du også tager dating seriøst, kan jeg varmt anbefale dating.dk. Opret en gratis profil i dag. Dating.dk. Kærligheden starter her. Hos Harald Nyborg har vi altid lave priser. For eksempel kan du lige nu få 10 kilo solsikkefrø eller 15 kilo vildfuglefatting for kun 69,95 eller 50 meter installationskabel til 750 volt fra kun 178 kroner. Og døgnet rundt på haraldnyborg.dk med samme lave priser og store sortiment. Se vores altid lave priser på haraldnyborg.dk. Hver dag passer din Peugeot godt på dig. Lad os hjælpe dig med at passe godt på dem. Få et autoriseret service 5 plus eftersyn for 1398 til din bil, der er fyldt 5 år. Eller et service 10 plus til 1098, hvis din bil er 10 år eller ældre. Begge eftersyn giver mulighed for Peugeot motorgaranti op til 200.000 km. For mere information om kærlig pleje hos din Peugeot-forhandler eller på Peugeot.dk. På Zaplo.dk kan du låne fra 5.000 til 20.000 kroner i 3-12 måneder. På Zaplo.dk har du desuden mulighed for at tage afdragsfri måneder, hvis behovet opstår. Zaplo.dk. Enkelt og fleksibelt lån. Lidl er altid fuld af gode tilbud. Torsdag, fredag og lørdag får du for eksempel en pakke drikkejoghurt med 4 stykker til kun 12 kroner. Du sparer 5,95. Eller hvad med American Ice Cream i flere varianter, 500 ml til kun 19 kroner. Du sparer 8,95. Lidl, prøv noget nyt. Det betaler sig. Klokken er 20 over 7. Her er Nova. Godmorgen. Godmorgen. Vi er lige kvarter væk fra horoskoper her til morgen. Ja. Jeg er klar, hvis du tænker dig at få det. Det er ikke fuldstændig gratis. Lino Robin Schulz og Francesco Yates. Det er Sugar på Nova. Compromise.
ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? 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 You tight, sugar with just the right amount of spice. I'm in the loop and everyone's desire. She's out to get you, you can't run, you can't hide. She's something mystically gonna lie to say. So far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, well baby, don't you be surprised. Det er torsdag, det er Gonova i radioen, og vi er lykkelige over, at du har valgt at bruge lidt tid sammen med os på den her Og for pause. Den her lidt underlige torsdag. Nej, vi skal glade for at have dig med mig, hvor Jojo, producer Christian, Signe og Dennis her. Hvorfor nogen? Jo, fordi der er brand i Fredericia, og jamen det... Og der er en